Noget af det bedste ved sommeren, det er duftene. Desværre så er de væk, før man får set sig om. Så man skal være hurtig, hvis man skal nå at indfange duften af sommer i tide, så den kan vare hele året. Se, hylden har stjerner af mælkevejsstøv, drysset ned fra det natlige blå. Jeg har da også sådan et dufter hyldeblomst, så dufter jeg sommer og barndom. Er det 20 blomster til 5 liter vand? Og så et halvt kilo sukker. Det er som at være ude i solskin, selvom skyerne er på, fordi det lyser som små sole, det her. Og så samtidig så er det stjernedrys. Stjerner fra hyldebuskens hvide blomsterdrys lå i dit mørke hår som spæde kys. Og det er kys, jeg meget nødig fjerner. Mange liter laver de over på bryggeriet nu af det her. Man bliver smuk af det. Jo mere man drikker, jo smukkere bliver man. Fordi det virker rensende på affaldsstofferne i kroppen. Det er bare med at få drukket noget af det. En nonne er du mellem blomsters her, blegt smilende i juni-nattens skær. I dine dufte fik vor stamme dåben. Du burde have et felt i Danmarks våben. Det er ølblomsterne, det her. Skål. Tillykke med det.